Hej. Jeg kan godt lide ostereje med remoulade og pølse på. Jeg er en mærkelig mand. Hundelort med remoulade, ostereje og med pølse med dessert på. Smager virkelig godt. Men der er lidt uenig, for jeg kan godt lide sådan noget rigtig sådan noget. Ja, noget med ost på. Jeg kan godt lide lavkage med rugbrød med kerner med remoulade og agurk på. Det kan jeg også, men jeg kan godt lide syltede jordbær med rugbrød og remoulade. Men det kan jeg ikke. Det smager hårdt til.